For hvem er lige med? For egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så I ved I det. Jeg håber snart, at min kæreste, Louis, er på vej hjem til mig. Bølle har nu op. Med at gø. Det kan faktisk også være farligt for mennesker. Og der er simpelthen mennesker. Der var flere, der nødte at gå på arbejde før en dag. Det er ikke noget, der ender mig at skyde. Som er det, som jeg stod på ham. Stop så. Stop nu, Bølle. Bølle har mund. Nu. Okay, piger. Fantastisk Minecraft. Fordi det er lidt sted. Og alle står på jeres position. Så derfor synes jeg bare... Bølle, hold din mund. Nu. Og de kan jo ikke se noget. Intet. Så de skal jo guides godt. Jeg vil lige lidt mere nu. Der er lavet en væg og på det. Ligger sådan nogle græske ruiner. Ja. Bølle, stop så. Nu. Sådan der. Så får vi lige lidt mere med. Og nu skal du bare sætte den, ja, den er en god sæt. Er det ikke noget, vi faktisk færdige med det? Så får vi lige lidt mere. Og 2 minutter til. Så, gå i gang med at... Sådan der. Nej, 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 nu er det noget. Så kan vi lige sådan der. Ja, okay, der er stadigvæk et... Du drejer de kode til... Gå fremad. Nå, 10 sekunder tilbage. Ja, sådan der. Næste lag med blåbærcremen. Sådan der. Altså, det går hjemme. Lille edderkoppe, Spider-Man. Edderkoppe. De kigger slet ikke. Ja. Der lige lidt mere med. Så færdig, så der lag på. Have noget læg. Den på. Fiberhoveder. Højere indsats. Træk mod venstre. Der er selv tilbage, så kan jeg noget fart på. Det er rigtigt. Den kage, du hopper ned. Prøv lige at se. Der er nogen, der kommer efter. Jeg har altså ingen idé om, hvad der sker over på det. Og lav en dobbelt. Drej det på højre. Drej det på. Der skal creeper mod på de kager her. Ja. Det er en creeper kage. Det er sæt en blok. Godt, og så slet, og så kig lidt mere til højre. Sådan der. Nej, så lidt mere til venstre. Op på kassen. Gå op. Du, nej. Gå lige bare på livet. Det kan ikke. Creeper hoveder, vi har hoveder. Vi er nået til bedømmelsens time, eller bedømmelse. Hvordan synes I, det er gået, piger? Min form lidt for lille. Det var et problem. Men i hvert fald er der en kage, som er okay. Hvad synes du, Mikkel? Altså, først jeg ser der, at der ligger creeperhovedet ud over det hele. Og at kiksebunden ikke er så stor, som den skulle have været. Men det gengæld i lag,
Umiddelbart så tænker jeg faktisk mørke er det eneste. Men altså den vigtige. Vi skal se om der har vand i. Holder den. Hvad er der? Kæle. Nu står vi ved. Kæle, okay, spørger jeg gang. I var ret har med min favoritter det lige nu. Ikke hvis man er nødt til at spørge. Hvad synes du om Camillas arbejde her? Altså, jeg vil egentlig sige, vi er ikke så meget en kage. Synes jeg ikke. Men det er gerne gode og ekstra pluspoint for rigtig størrelse. Men altså, vi skal jo altså teste, om den kan holde vand. Og det skal bare op i tre lag. Og havde vand i de to hold. Det er jo ikke noget utroligt gageshow ude. En vinder, og det skal vi selvfølgelig også have. I Minecraft yeah. Special. Hvem vinder den her omgang? Og til jer andre, det var så mærkeligt. Sådan taber. Jeg håber, I bliver gode venner igen og vinder en anden hjerte. Nej. Det var alt for utroligt Minecraft Special for det, vi fandt også nogle taler. Ja. Nå, nu er Ulf så gået så. Så lige lidt mere. Eko for på Europa-landen. I starten af 900-tallet et samlet Danmark nye tider på vej. Senere i aften har vi premiere. Nej, men hvorfor? Hvad? Det vækker mig efter. Rebecca er som advokat vendt tilbage til sin hjemstavn og en minifald. Det var hun, som så der på Glasgow. Blodskyld om en halv time. Så er vi nået frem til den sene tidligere der spurgte går Poulsen, og vi begynder. Minister Rex Tillerson på vej til Moskva med et helt klart budskab. Drop den russiske alliance med Syriens diktator Bashar al-Assad. Yeah.